Så. Hey, Bentley. Er du og Murray færdig med at sætte vognen i stand? Jeg er bange for, at vi har brug for en ny strømkilde. Det polycellulære batteri har mistet kernen. Godt. Er der et her, jeg kan stjæle for jer? Penelopes luftradar har lokaliseret en kandidat. Men for at udføre et job, som er så fint, bør jeg være den, der afkobler den. Så hvad? Kan jeg overhovedet hjælpe her? Bliv her. Du skal oplade batteriet. How? Okay, så det er derovre, der er noget åbenbart batteri. Okay, ups. Holy fuck, der er mange! Okay. Jeg kan ikke lige ramme, at der var så mange lige der. Oh shit, oh shit. Halløj, så smukke. Er batteriet helt? Ja, det skal bare oplades. Det kan være et problem i disse egne. Vent, jeg vil fortune, skal man meget særligt. Klunker stod der. Lige der, Sly Cooper. Rør dig ikke, eller jeg zapper dig. Beklager, Carmelita. Jeg må afsted. Hvor fanden blev han af? Jeg har fanget Sly Cooper. Gentager. Fanget Sly Cooper. Anmoder om udleveringsenhed. Skifter. Godt klaret, Sly. Batteriet er fuldt opladet. Ja, jeg tænker nok. Det er kontakten i hovedlinjen for at stabilisere det. Så kobler vi det til vognen. Men pas på. Nu da batteriet er fuldt, absorberer det ikke flere af Carmelitas skud. Helt ærligt, det var en let fangst. Jeg fortjener ingen medalje. Han var praktisk talt. Cooper! Hey, jeg er så skuffet over, at du prøver at flygte fra mig. Det er min præmie, Ann. Jeg kan ikke flytte. Flot klaret. Det var ikke lige at stabilisere batteriet. Godt, det er nok. Batteriet må være stabilt nu. Samle det op og sæt det i stikket på det sikrede hus.
Hej hej! Da-da-da-da-da. Værsgo. Nå, jeg skal forsvare det. Eller vent på, at overførslen er slut. Strålende, vognen er klar til at køre. Du styrer, Sly. Men vil hun slet ikke gøre noget ved, at vores bil stod der eller noget som helst, så hun lige ved, hun, hvor vi er? The fuck? Det er tid til at befri Jim King, lemse General Tsao og sætte ham ud i det blå. Operation Bryllupsbryder. Det bliver et job med flere kræne med to sideordnede grupper. Jeg behøver afgjort ikke understrege, hvor vigtig planen er. Først vil Sly, Penelope og Murray kæmpe sig vej forbi alle sikkerhedsforanstaltningerne i Tsaos skattetempel og derefter droppe varerne, så jeg kan læse dem ind i vognen. I mellemtiden vil Panda King og Guru grave en tunnel under paladset som flugtrute for Jin King. Sly, du får den ultravigtige post at tage dig i sikkerhed over jorden, som skal spore underjordiske angreb. Når I er færdige, bruger jeg min dobbeltgrenede hævearm til at narre Uchi Assistant Fox ind i paladset, hvor vi prøver at få hende til at tage Jin Kings plads med pigen og byttet i hånden. Stikker vi af! Vi skal lære en stor fangst. Skal vi se, hvor mange penge har vi lige nu? Den kunne måske være en god en at have. Okay, lad os se. Lad os komme i gang. Jeg tror vi godt, vi kan nå det. Selvom officielt burde jeg egentlig stoppe episoden nu, men... Det passer fint sådan lidt, at når et kapitel var to episoder, ikke? Så jeg tror bare, vi prøver at klare den, selvom at det egentlig burde lade være. Operations bryllupsgæst. Sure, now you did. Okay, så skal vi lige lidt opad her. Op på toppen af den her bygning. Så. Jeg har grønt lys. Lad os samle tropperne. Klar. Er i position. Total klar! Hej da, hold dig! Også jeg er forberedt. Selvom vi mislykkes, vil det have været en glorværdig indsats. Jin King er ikke glemt. Okay, alle sammen. Er ikke gemt, stod du ikke det? Ej, jeg nåede ikke at kigge hurtigt nok over på min anden skærm, hvor jeg kan se det sådan lidt bagud, fordi det er den, der styrer selve optagelsen. Så jeg vil ikke lige set det. Jeg er afhængig af arbejde på anden sal for at kunne komme ind. De bør være på plads ved hoveddøren. Okay, hvad er det helt præcis, jeg skal her? Nå, okay. Hold døren for en dame, og så siger man ridderligheden er død. Jeg prøver at vise respekt. Kan I klare den derinde? Sikkerhedsforanstaltningerne er stramme. Ja, vi har det fint. Du må afsted, hvis du skal nå frem i tide til mødet med Panda King og Guruen. Jeg hænger altid i en klokkestreng. Hvorfor åbnede det ikke bare op inden... Planen!
Ifølge planerne er der en sikkerhedscomputer i den anden ende af lokalet under dragestatuen. Jeg bør kunne destruere den med min fjernstyrede bil, hvis jeg ikke udløser nogen af de blå sikkerhedsstråler på vejen. Blå sikkerhedsstråler? Føj, det er bare skaløjer. Men... okay. Nå, okay, det var noget, man ikke måtte smadre. Jeg tænkte sådan lidt, at jeg må smadre den der. Det ligner lige sådan noget. Nå, okay. Man må heller ikke sådan komme til bare sådan at røre dem. Sådan lige sådan poke. Okay. Nå. Det er jeg rigtig god til, det her. Det her er jeg sindssygt god til. Tak for sådan en episode. Den var altså for lang nu. Hvorfor så meget sikkerhed på gulvet? Seriøst, enhver person vil kunne hoppe over dem. Jeg kommer til at ramme en af de andre. Væk? De må have en anden computer eller noget. Jamen, der skulle kun være en. Sikkerhedsknuderne er stadig aktive. Hvis den anden computer starter fuldt op, så kommer vi aldrig ind. Penelope, jeg har stor erfaring i det her. Jeg har lært, at hvis der kommer rod i planen, skal man altid falde tilbage på den gyldne regel. Og hvad så det? Knus ting. Du har ret. Hvis jeg kan destruere alle sikkerhedsknuderne, før den anden computer er online, bør laserdøren deaktiveres. Mindre snak, mere knusning. Der er ikke lang tid. Hvad sker der for den? Er det fordi den blev ødelagt i cutscene? Ups. Hvor er de andre? Yeah, jeg kan ikke klare den, kan jeg? Oj, fordi den buggede.
Okay, lad os se. Kan jeg få den nu? Godt, nu kunne den. Jeg hader, når spillet det lavt, når der sker sådan nogle fejl der. I det mindste var det ikke game-breaking. Okay, hvor er det sidste? Sådan der! Ja! Hold da op, du er ret god til at knuse ting! Ja, øj, det kan jeg respektere! Tak, kammerat! Lad os få den skat! Oh yes, let's go get it! Det ligner en dobbeltarmet faldlem. Til jeg er klar. På tre. En, to, tre. Sådan. Jeg har dem. Godt. Lad os prøve igen. En, to, tre. Oh yes. Ja, vi er inde. Hvad kan du se? Er det fantastisk? Der er masser af bytte, men underlaget ser ud til at være rådent. Helt ustabilt. Hov, Murray, Tau er på vej til jeres position. Hvordan går det med skatten? Det går strålende. Tilbage, Penelope. Kanonkugle. Nej, vent. Uh-oh. Oh. Ja, ja, jeg er altid den, der slavisk følger planen. Panda King og Guruen er i stilling under paladset. Når du er inde, begynder de at affyre. Ja, okay, jeg tror ikke, jeg skal undre mig over, hvis den her alligevel bliver delt op i to episoder, den her, fordi det begynder at blive lidt for langt. Vi kan lige så godt gøre det med stil. What? Godt, venner. Jeg er ovenpå. Vaserne rundt om dig bruges i en gammel kinesisk sikkerhedsteknik for at opspore underjordiske tyve. Vores tunnelgravning for at befri Jinqing ryster paladset. Forstået. Og hvis vaserne falder, udløser det en alarm. Netop. De må ikke falde. Jeg stoler på dig, Sly Cooper. Vi skal nok få Jinqing, det lover jeg. Hafadafada. Guruen har ret. Lad os komme i gang. Okay, hvad så nu? Må jeg så ikke smadre dem? Fuck mig nederen! Jeg føler mig som en tegnefilm lige nu. Det kunne jeg ikke nå! Oh. Thank you.
Oh. Se, vi er direkte under brudekammeret, få centimeter fra King King. Hør det, Bentley. Det er din tur. Så det går godt nu. Det går faktisk ret godt. Det er rigtig godt. Doc kommer lige til ud til den forreste del af pladsen med din dobbeltgrenede hævearm. Jeg lader et visitkort til hende. Hun ser det sikkert og kommer ind. Og så er det tid til lidt udflugter. Nå ja, hold stillingen på platformen. Du er lige stilling til næste skattekammerdrop. Okay. Så jeg skal... Okay, så hun er dernede. Jeg er ikke så glad for det der. Okay, hvor er hun så nu henne? Stop det der. Du der, dig med den lave selvtillid. Cooper! De fyre skal bare blære sig selv, når de er på flugt. Så nu skal hun lige komme ind og sende for puret i hele. Far, I har reddet mig fra General Sao. Jeg turde slet ikke håbe på, at det ville ske. Ja, min datter, du er i sikkerhed. Op med hovedslag, du har selskab. Godt. Bentleys hemmelige plan Alpha er på vej. Du ved, den hvor jeg forklæder mig som General Zhao og stjæler den tilslørede brud under bryllupsceremonien. Ja, sørg for at det hele holdet er der. Godt. Jeg er på vej til mødestedet nu. Over and out. Okay. Sly Cooper og hans hemmelige planer. Hvem er den tilslørede brud, han er så interesseret i? Nå, han er ikke den eneste, som kan klæde sig ud. Jeg giver ham og hans bande et tvangsbryllup, de aldrig glemmer. Hvordan ved hun, det var meningen, det skulle derind? Og hvordan fandt du ned igennem et hul, når hullet er væk? Og hvordan ligner hun lige pludselig den rigtige person? What? Sikke en sag af rumlen, som forstyrrer min meditation. Og så på aftenen før mit bryllup. Tag det roligt, min brud. Jeg vil ikke lade noget forhindre vores kærlighed i at blomstre. Ikke engang dit uheldige forsøg på flugt. Nå ja. Måske bliver min meditation mere koncentreret midt i pragten i mit skattetempel.
Og dit skattetempel, der er tomt lige om lidt. Oh yes, we steal all your stuff. And you can't do anything about it. Carmelita slugte madingen. Hvor er I med Jenkins? Vi er i vognen og venter på skatten og på at undslippe. Hey Murray, Zhao er på vej til din position. Hvordan går det med skatten? Fantastisk! Pas på, Penelope! Kanonkugle! Nej, Ben! Godt, venner. Sæt skatten ned med faldskærm. Jeg er klar. Oh, kylling. Murray! Det er drama. Mit familietempel ødelagt. Aldrig har jeg været ude for noget lignende. Det skal du få betalt. Knytsav! Jeg har knust dit tempel og besmadret dit ansigt, fordi du kom i vejen for Cooper-banden. Oh yeah. Gør mig noget. Virkelig? Det kan ikke gøre mig noget. Skattekiste på vej ned! Utroligt. Stendraget fra templet, jeg hedkalder dig. Fra klippet til kød. Hjælp familien Zhao i denne svære stund! Wow! Søde, skønne småkage! Den ser sød ud. Nå, den ser ikke. Nej! Slip mig! Haha! Zhao-familien er her over dette sted. Hør mig, Sly Cooper! Min slægt overgår dig på alle måder! Det handler ikke om familienavnet, Marker, men hvad du bruger det til. Sly! Har det fint! Bryllupsfyrværkeriet brød mit fald, og det gav mig en idé! Sly! Hjælp! Smør den, før han slipper! Nå, okay. Det er godt, så kan det være, at vi ikke skal høre dig længere. Fuck, jeg trykkede 1000 gange på cirkel! Altså, nej, det var ikke godt nok. Okay, suicide. Der er ingen grund til at fortsætte med det der liv der. Den tunge, du har der. Thank you.
the fuck, hvorfor ender han hele tiden med at kigge den forkerte vej? Nå. Smutter vi op til den igen. Det der var bare mega ondt. Nu bliver jeg nødt til at finde et andet sted, jeg kan få liv fra. Og gerne lidt mere end kun én gang liv. Og gerne ingen vagter, fordi de er ikke så gode. Mindre det er sådan en vagt som ham her, som er dum. Kan så, giv mig... Liv. I want HP. Whee! Så kommer jeg drag. Ej, helt ærligt. Vel. Ah, helt ærligt. Så. Så! Har du lyst til at gå ud? Min helt. Nej. Jeg vinder stadig, Cooper. Måske har du stjålet min skat, og måske kommet på tværs af min drage, men jeg har stadig bruden. Jinking er min. Hvad med drage, der stadigvæk flyver rundt? Oh yeah! Dragens knytnæve. Nat lige til tiden. Alt foregik, som han havde arrangeret det, men bruden var lidt af et chok. Zab! Carmelita var lidt skuffet over, at det ikke var mig, hun arresterede ved alteret. Men jeg tvivler på, hun havde noget imod at fængsle ham. Han sendte faktisk de udøde ud for at hærge gaderne. Jeg kan godt forstå, at de lokale var glade for at se ham forsvinde. Vi satte Jinking af hos hendes tante. Panda King holdt på, hun var i sikkerhed der, og han ville betale sin gæld til banden. Jeg var stræk. Holy fuck! Men man kan ikke nægte, at vi ville kunne bruge hans evner.
Det er noget nummer hænder at dreje ham der. Behøver jeg sige, vi morer os i baggyderne i Shanghai? Hvilken slags tyvebande ville vi være, hvis vi ikke benyttede os af sådan en rekreationsmulighed? Bøh. Nej. My fists are on fire. Fire, ikke fire. Fail. Men ja, så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for at med i denne episode af Sly 3. Og ja, jeg ved godt, der har været det her lille mærkelige klip midt i det hele fra 8'eren og 9'eren, altså episoderne. Men sådan er det nogle gange. Nogle gange bliver episoderne så lange, så man begynder at tænke, okay, det bliver jeg nødt til at klippe i. Fordi ellers så begynder nogle folk at blive, lidt for langt for nogen. Men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak for at med. Og ja, se jer.